Nu kan din virksomhed købe permissions af høj kvalitet og samtidig støtte et godt formål. Sponsor Rush giver dig adgang til det store kommercielle potentiale, der ligger i det danske sports- og foreningsliv. Vi sikrer dig permissions af højeste kvalitet, og samtidig er I med til at sikre de bedste arbejdsbetingelser for morgendagens stjerner. Når klubberne samarbejder med Sponsor Rush, sender de links ud til medlemmer, som kan give jer tilladelse til at kontakte dem. Hver gang et medlem afgiver permissions, tjener klubben penge, og da medlemmet kan se, hvor meget hver permission støtter deres klub, vil motivationen for at afgive dem være stor. Ved at købe permissions gennem Sponsor Rush opnår I permissions af høj kvalitet, I støtter et godt formål, I booster jeres CSR-strategi. Jo flere penge I tjener, jo flere penge tjener det danske sports- og foreningsliv, og medlemmerne kan samtidig glæde sig over jeres gode tilbud. Med Sponsor Rush er der gevinst til alle parter. Kontakt os for at høre mere om, hvordan din virksomhed kan øge sin kontaktflade og sikre gode forhold for fremtidens sportsstjerner.